Jeg tror helt sikkert, at det studiejob det er med til, at man, altså det bliver lettere at få et arbejde bagefter, fordi det, at du har noget erfaring, det tror jeg virkelig er vigtigt, når du søger arbejde, at de kan se, okay, det er ikke kun gode karakterer, det handler om, men det handler også om, hvis man har arbejdet for et eller andet firma i 2 år, så tæller det også rigtig, rigtig meget op.